Hallo alle sammen, så er vi tilbage her for at spille noget mere Minecraft. Ja. Og der kommer snart den der setup video, som lovet. Så skal vi lige double check. Hvor fanden går alle mobsene her? Der er jo ikke engang noget. I don't know. Bare om til København, vi kan løbe hen til det der kul, der var deroppe. Hvis vi kan finde vejen. Hvor fuck er kullet? Vi er allerede gået for langt. Åh, det er lige op. Sådan der. Hej. Lad os gå op her, så kan vi vende det der sugarcane på et andet tidspunkt. Der er lidt af herinde. Kan lige få noget af det her stavne. I kisterne. Og vi har masser af sugarcane. Og næsten en stack, mand. Wow. Vi kan lige hurtigt plante de her saplings. Sådan der. Så kan vi lige få lavet økser. Hugge det. Kabel. Kan lige tage de her fakler lige lys lidt op her. Vi begynder at hugge træerne nu. Der er bare død. Som sagt, går jeg på sommerferie her på fredag.
hvilket datoen er. Eller det er så vel i morgen, er det ikke? Jo, den 20. Og jeg har ikke fået pakket alle mine ting, men... P.S. Efter sommerferien, der har jeg... Efter sommerferien, der kommer nok den her setup video. Mit værelse er også pænt hårdt. Og jeg skal nemlig også have pakket tøj, ting og alt sådan noget shit. Til Bornholm, you know. Men det er så skønt, og jeg skal lade det, jeg noget. No. Sådan der. Dabba dabba dabba. Hvor fedt. Had. Jeg havde de her store træer. Der var så mange mærkelige klumper træ. Eller der er måske ikke mærkelige klumper træ. Der var sådan nogle små klumper overalt, sådan, så træet gider falde ned. Og sådan, man kan bare blive ved for en lang tid. Et eller tre. Fuck. Det var alt. Der gør det fri. Har gode nummer, tata. Ej, et til. Æble. Trøje. Fuck mange. Aldrig har plantet dem. Jeg kunne bare gøre noget et andet sted for træer. Jeg hader de her store træer. Seriøst. Sådan nogle træer vil jeg gerne have. Nej, det vil jeg heller ikke. Nå, men vi skal også snart til at slå en kylde finde tilbage til os.
Altså, vi fik faktisk håb, når det jo ikke det her med herhen. Så der er der en mystisk lille klumpe træerne i. Mange er blevet hugget. Vi kan lige hugge det, og så slutter vi sgu af. Så ja. Kan I have det godt? En sidste næste gang. Peace.